Hvorfor filmer du? Filmer Leva og graver lidt i sandet. Og filmer jeg dig spise brødskjel. Som æggene skår. Ja, mand. Det er sikkert lige godt, du får det. Hvorfor det? Jo, for du var lidt sulten, var ikke det? Pappa, du har sett den. Skal vi køre hjem, Leva? Og ja, du må fylde den der først, ja. Sådan der. Skal du? Nej, jeg ved ikke, men det var noget med at, jeg tror, det var noget med at fylde den der.